Okay, hej alle sammen. Velkommen til den her video. Vi skal have lavet vores gang om. Og en bagværelse. Og jeg står der ikke. Jeg har boet her 7 år. Og vi har ikke fået gjort det endnu. Jeg følte bare, det er allerede i gang. Jeg tænkte ikke lige på, at jeg kunne filme det. Men og prøv at se her. Ja, nu, jeg lader lige være. Men det her, det er døre, rammer. Så er der også den der fodliste. Hvorfor er det vanvittigt? Jeg hjælper lige min lille søster. Lucy. Nå, der fik jeg den. Jeg ved ikke, om jeg bare sætter pause, og det sådan. Jeg troede ikke, at den ville lyse, men skal den? Hvad kan jeg skrive? Nej. Du sætter den streg der, ligesom vi gjorde på den anden. Og så skriver du mor, far, og så et H. Okay. Et H for hus. Okay. Yes, Lucy, jeg skriver så også bagefter. Jamen, jeg synes bare, det vil der. Har så allerede. Vi får fjern. Deroppe. Sådan i kanten der. Det vil jeg få gjort. Og det er så vildt for mig. Jeg tæller lidt lav for grund, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige-agtigt. De har jo tænkt på, at vi skal gøre det her siden 2024, før december, måske 2024 sommer. Og jeg synes bare, det er vildt, at vi først skal gøre det her i 2025, 6. januar. Vi begyndte allerede at tømme skabene 1. januar. Jeg tror ikke, det er den rigtige måned. Jo, det er det nok, jeg ved det ikke. Men det her, det er så vildt for mig, og jeg går bare og taler, for grund jeg er i chok og alt muligt. Jeg ved ikke helt. Men altså, det er vildt. Og jeg har set så mange videoer på den her kanal, hvor jeg har gået op og ned dengang, og nu det er bare sådan. Så prøv at se det der. Okay, nu skal jeg skrive. Så jeg klipper lige til, jeg skrevet. Så når jeg skrevet. Og på grund af, at jeg magter ikke at filme hele den transformation, for det er jo til flere uger, for vi skal have lagt nyt gulv. Så jeg vil filme, når vi skal lægge nyt gulv på os. Men jeg vil stoppe videoen, for grund af det er bare allerede nok for mig. At kunne fjerne alt det her, og min lille søster, hun tager bare alt. Så hun skriver på alt teknisk set. Og det er også bare stresset for mig at sådan filme på samme tid. Så jeg vil sige, vi ses i næste video. Hej!